Stopper Rebecca. Okay, hvad siger du? Kom. Jalla, løft. Løft mig for helvede. Min navn er Jaki. Der er i kørestolen. Eller der kan holde det der, jeg kan køre dig. Nej, jeg skal ikke. Ja, hold det der, jeg kører dig. Du skal lige filme. Hold fast. Du skal lige filme. Jeg er meget sag. Stop, mand. Den bliver stoppet. Hvor hold den også. Min navn er Jaki. Jeg lader gøre tilbage. What's up, G-Unit? Min navn er Jaki. Jeg lader vente, der var vi. Kom. Jeg skal ind på mit værelse og en film. Prøv lige godt tilbage. Er det ild? Min navn er Yabi. La. Run for life, nigga. Min pik, den springer, men jeg skal piske om. Hold den der. Du skal ikke køre mig. Nej, hvor er det? Så kører vi. Ja, G-Unit. Fuck you. Se det hele mærke, det er lidt at spille sig.